Lerchenborg, den 8. juli 1862, skriver Andersen. Jeg blev hjerteligt modtaget og godt indkvarteret på Lerchenborg. Jeg har spaceret i den smukke store park, men gider nu vejret må blive godt. Til her på Lerchenborg, ligesom på Basnæs og Holsteinborg, hvor jeg har tilbragt tiden, siden jeg den 1. juni forlod København, har det så temmeligt været koldt og regnfuldt. Et lille eventyr har jeg imidlertid skrevet. Dets navn er Sommergæk, men det er jo også den blomst, som skyder op i sne og forårskulde. H.C. Andersen, der levede fra 1805 til 1875, skrev i alle genrer. Og især eventyrene er udødelige. De er både til voksne og børn. De rummer kærligt det menneskelige. Skildrer lys, skygge, ironi, glæde, melankoli. Alle menneskelige følelser med kærligheden som det største. Andersen var betaget af naturen, men også af teknik og videnskab. Han var både fascineret og skræmt over teknikkens forvandling af den kendte verden. Andersens eventyr er rejser i stof og fantasi. Hans kunstneriske tilgang er på en gang kærlig, åben og sansende. H.C. Andersen Art Center bliver et internationalt anerkendt kunst- og kulturhistorisk oplevelses- og videnscenter. Målet er, at en række danske og internationalt anerkendte kunstnere inviteres til hver at skabe et værk ud fra et af H.C. Andersens eventyr. Kunstværkerne skal afspejle de følelser, der ligger i eventyrene, så de kommer til at pege ind i nutiden, så vi kan drage paralleller og blive klogere. Værkerne vil udgøre den permanente udstilling og bliver løbende udfordret og kommenteret af nye kunstnere, nye værker og særudstillinger. Lerchenborg Slot og Gods er et af Danmarks største herregårdsanlæg. Blikket drages naturligt mod de statlige hovedbygninger, der er et slotsanlæg i sig selv. Barokkens aksefaste idealer nærmest påvirker vejrtrækningen. Inde i den tidligere avlsbygning fortsætter oplevelsen. Nærmest uendelige rum, der tegnes af taktfaste tømmerkonstruktioner. Stedet skal forstås, arven løftes, og der skal skabes rum, der sætter høje standarder for nye overraskende oplevelser, sådan som man altid har gjort det på Lerchenborg. I nogle rum er det bygningen, som stramt styrer dialogen mellem værk og beskuer, og i andre rum iscenesættes et møde med en kunst, der overtager rummet og trækker os ind i en helt anden eventyrlig verden. Bygningen tilføjes et nyt element. Måske nye delvist underjordiske rum, måske en trappe eller en rampe og et særligt dagslysindfald, som arkitektonisk udfordrer og kommenterer den gamle avlsbygning og skaber en helt særlig dialog mellem det nye og det gamle, det velkendte og det overraskende, som minder os om at insistere på nye eventyrlige oplevelser. Kunsten og nye kulturelle aktiviteter skal gå i dialog med bygningens autenticitet. De historiske rum tilføres nye rum, skaber nye rammer om kunsten og rammer om fantastiske oplevelser. Rum lægges sammen på tværs af etager, og dele af konstruktionerne fjernes, så der opstår overraskende nye kig på langs, på tværs, op og ned. Helt nye rumlige oplevelser, der skaber unikke rammer for kunstværkerne og skaber plads til oplevelser af monumentale dimensioner. Som en moderne teaterscene med kunstnere, værkere og publikum som aktører, vil bygning og rum få tekniske og scenografiske muligheder og løsninger, som løfter bygningen op i en international liga som kunstcenter. Løsninger, der kan skabe åndeløs skønhed, overraskende effekter og først og fremmest unik iscenesættelse af H.C. Andersens eventyr, fortolket af de allerbedste kunstnere. Oplevelser for hjertet og hjernen. Kunst og oplevelser i verdensklasse. Arkitektoniske og kunstneriske oplevelser forandrer og præger fremtiden for H.C. Andersen Art Center på Lerchenborg Slot og Gods. Et nyt internationalt kunstnerisk fyrtårn, der vil tiltrække, inspirere og fastholde publikum.
Lerchenborg den 11. juli 1862, skriver Andersen. I morgen, fredag, ville jeg have rejst. Men da jeg særdeles blev bedt om at lægge i det mindste en dag til opholdet, lovede jeg at blive til søndag. Jeg har et par smukke værelser over ved riddersalen, i den fløj, der er modsat grevens værelser.